normalt. Men jeg er altså lidt ked af at fortælle, at jeg har vist noget, men måske bliver jeg ikke kvinde. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Og for at gøre det endnu værre, så er en morderløs blandt publikum. Og jeg er virkelig ked af det. Og der skal op, og jeg har mistet min piger. Men jeg ikke er det, mor, tror jeg, at jeg har set nogle superhelte et eller andet sted. Er du en superhelte? Ja! Er du en superhelte eller noget? Ja! Skal vi ikke prøve at sætte vinkerne til at komme ind og hjælpe lidt og fange morder? Det synes jeg er forkert. Så må vi se, hvad der sker noget eller andet. Det er ligesom vi gør til sidste stævne. Ja.